Ikke noget. Får du et Kvikpot Aircon service eftersyn, hvor vi tjekker aircondition eller klimaanlæg i din bil til kun 995. Og det er inklusiv kølemiddel, sporemiddel og kompressorolie. 995. Det er billigt. Meget billigt. Kvikpot, så er du hurtigt videre. Leder du efter besparelser på budgetkontoren, så tjek dit fagforeningskontingent. I Det Faglige Hus koster fagforeningen kun 69 kroner om måneden. Du sparer altid op til flere hundrede kroner hver måned, og vi lover høj service. Lige nu tilbyder vi gratis medlemskab af fagforeningen resten af 2011. Så jo før du melder dig ind, jo mere sparer du. Få mere info om Det Faglige Hus. Send en sms til 1231 med beskeden 2011. Det koster 0 kroner plus almindelig sms-takst. En gang var det svært at forstå, at månen ikke er lavet grøn ost. I dag tror man ikke, at coin-offer kun koster 10, 15 eller 20 kroner. Coin-offers? Så billigt er det ikke til at forstå. Prøv dem nu hos McDonald's. Stærke knogler er noget, man sparer op til hele livet. Hvor er du i livet, og hvor meget er der sat ind på din kalkkonto? Mænd har et lige så stort behov for kalk og D-vitamin som kvinder. Gennem hele livet sker der en konstant opbygning og nedbrydning af knoglemassen. Derfor har vi alle sammen brug for kalk hver dag. Et dagligt tilskud af Unikalk styrker dine knogler. Spørg efter Unikalk på apoteket og i Matas. Unikalk, uanset hvem du er og hvor du er i livet. Bilkas fødselsdag fortsætter søndag med masser af gode tilbud. For eksempel svinekam med ben til kun 13,95 per halv kilo. Og så deler ud med billige udeposer ud til alle børn. Mød ham i Bilka på søndag. Mere på ANR.dk. Dette er ANR, hjemsted for Anne og de herreløse hunde med Anne Kaiser. Mænd på Guam tjener penge på at rejse rundt for at deflorere unge kvinder, som det hedder. Det vil sige, tage deres møder. Nian. Tror du, de har et jobcenter? Jeg kan søge job som deflorerer. Geo. Og Skovmand. Fordi du synes, det er frækt. Stå op med Anne og de herreløse hunde. En ren fare til at det er vigtigt. Mandag til torsdag fra 6 til 10. Du har simpelthen set Harry Potters tryllestav. Ja. Er den magisk? Velkommen til ANR. Radio med puls. I'm through standing in line. The clubs I'll never get in. It's like the bottom of the ninth. And I'm never gonna win this. Life hasn't turned out quite the way I want it to be. Tell me what you want. I want a brand new. Episode of Cribs in a bathroom I can play baseball in. And a king size tub big enough for 10 plus me. What you need? I'll need a credit card that's got no limit. And a big black chain with a bedroom in. Ain't gonna
Yeah.